velkommen til den her lille video. I dag skal vi smage på en masse forskellige sådan slik. Vi har sådan lidt sur slik, vi har lidt vingummi, og så har vi også noget normalt vingummi. Og jeg tror, prøv lige at tage bindet op hurtigt. Jeg tror, at den her kalder vi for forskellige vingummier, og den her kalder vi for bamsevingummier. Bamsevingummier og surt slik. Og så har vi også nogle dumle. Det var meget flot. Og så har vi noget surt slik og noget lakrids. Jeg tror bare, at Tove, hun starter med at få noget. Jeg tror lige, at jeg bare lige åbner for alle pakker, og så ser vi lige, hvordan det går. I kan lige få se, hvad jeg vælger. Jeg skal lige rulle lidt rundt. Spiser du bare? Spis. Kan du gætte, hvad det er? Surt slik. Hvilken app? Altså, skal jeg sige, hvilken farve? Ja. Nej, ikke på den måde. Hvilken pose, der er jo surt slik? Jeg prøv bare at sige farven på selve. Altså den, jeg kom med. Ja, på pose. Ja. Den, jeg kom med. Den, du kom med? Ja. Det er korrekt. Så det var simpelthen den her. Toves første. Nu er det min tur. Så er det endelig blevet min tur. Og Tove, hun giver mig simpelthen bare noget. Nu må vi se. Ja. Jeg tænker, jeg tager fra Jeg gider ikke høre det. denne her. Ja. Så nu vil jeg lige tage en. Jeg gider ikke høre, hvad det er. Og jeg tænker, jeg tager... Heldigvis har vi kun taget plastik, så det kan man jo sige er godt nok. Husk lige at komme ind og vise den foran kameraet. Ja. Jeg tænker, jeg tager... Den her. Vær nu sød ved mig. Jeg tror, vi kører 3 runder. Ja. Fordi i den der lakrids der, jeg ved, der er vingummier i. Ja. Så går jeg med noget af det der, ikke vingummibamser, men bare normal slik. Altså normal vingummier, hvor der er meget forskelligt. Ja, det er rigtigt. Alt. Her. Og den her. Ja. Kom nu. Så er vi på igen. Nu skal vi finde et stykke slik til Tove. Vi kører altså 3 runder. Nu skal hun altså ikke lige kunne høre. Nu rører der min gummi på. Jeg tror lige, vi tager den her runde. Så. Vi har altså taget denne her. Spis. Okay, det er en vingummibamse. Fra... det er fra den før. Den blandede der. Den blandet? Ja. Det er korrekt. Yes. Jeg synes bare, den var større end dem her. Det var den nok. Nå, det var godt gættet af Tove. Videre til næste. Som er mig. Godt. Så jeg er klar. Ja. Jeg tænker, jeg fra den her. Okay. Ja. Jeg har ikke lyst til at vide, hvilken det er. Nej, det får du heller ikke lov til. Er det lakrids? Jeg gider ikke, hvis det er lakrids. Jeg tænker, vi tager den her. Jeg tror, den Vis den lige op foran kamera. Ja. Men den her. Det vilde er, hvis jeg ikke kan smage det lakrids.
Det er fra den der lille pose med små sure vingummier. Ja. På den Ja. lille posen. Godt. Nej, vil lige vise lige posen. Sådan, jeg ved det. Ja, det er den. Næste tur. Så er vi videre ved næste pose. Ja, jeg håber virkelig ikke, det er lakrids. Lad os se, hvad vi kan tage. Jeg tror, vi tager noget af denne her pose. Nej. Så vi skal lige have hånden ned i, og så vælge. Så er vi valgt. Er du klar? Ja. Altså, sådan en her. Fra denne her pose. Altså, kom op. Jeg håber virkelig ikke, det er lakrids. Så. Okay. En helt normal vingummi, men hvilken pose er det fra? Ja, vingummi. Jeg så der sådan nogle her i lakridsposen, men jeg tror også, der var nogle, den blandede. Posen. Du. Er det rigtigt? Ja. Simpelthen korrekt, Tove. Woo! Vi er videre til næste pose. Så er det simpelthen blevet min tur. Jeg skal have bind for øjnene. Yep. Det er super. Jeg glæder mig bare Knude. overhovedet ikke. Jo. Skal du altså. Ja, selvfølgelig. Okay, hvor mange fingre har jeg her? 3. Det er rigtigt. Wow, Vi jeg kan prøver- ikke se. Vi prøver lige igen. Du har 4. Nej. Nå. Jeg må ikke se. Jeg tænker, jeg tager denne her pose. Nej, nu dør jeg. Jeg gider ikke. Og så tager jeg... Okay, alle sammen. Ønsk mig held og lykke. sådan en her. Chris? Nej. Var det? Så giver du mig bare lakrids. Jeg må godt lige tage en vingummi til. Så smager den væk. Jeg kan godt lide den reaktion, du gjorde det på. Hvad? Kom nu. Den lugt der, Philip. Nej. Hvad? Au, mit hår. Ja. Sådan der. Hvor mange fingre har jeg her? 2. Havde du det? Nej. Hvor mange havde du? 5. Det havde jeg også før. Jeg skal lige vælge. Jeg glæder mig ikke. Tak. Ønsk mig held og lykke, så jeg Sådan ikke får der. lakrids. Okay. Hvad lakrids? Nej. Helt lakrids. Det er en surt slik. Hvilken af dem? Det er... hvad hedder det? Den jeg kom med. Jo. Godt. Har du ikke bare brækket et stykke af? Så det Jo. er fra denne her. Det havde jeg. Godt. Okay. Au. Har du bare prøvet 3, og jeg har prøvet 2? Ja. Nej, du har prøvet 4, jeg har prøvet 3. Ja. Du starter. Min tur. Så er det Philip. Sidste gang. Du får lige bindet på mig, og så vender vi tilbage. Så er vi tilbage igen. Jeg skal gætte. Den sidste ting. Vær rar mod mig. Nå, godt. Jeg tænker, vi tager fra denne her pose. Ja.
Men hvis nu... Jeg ved ikke lige helt... Nej, prøv at vælge en ny pose. Så prøv at lade sådan... Okay, bare tag den, du to. Jeg ved ikke lige, hvad fint jeg skal tage dem her, fordi... Jeg tænker, jeg tager den der. Så. Okay, hvis nu... Okay, Bare ikke for blandt selv. Nej! Nå. Vi gælder simpelthen. Eller os to begge rigtige på. Så jeg håber bare, at I vil huske at like og subscribe. Så ikke mere end 10. Hej hej.